Denne opgave handler om at forklare årsagen til, at vi i Danmark ikke oplever jordskælv særlig ofte. Dette indebærer at redegøre for jordens opbygning, Alfred Wegeners bevis for kontinentaldrift, konvektionsstrømme, pladegrænser, den pladetektoniske model, og til sidst vil vi afrunde med en sammenfattet konklusion. Vores problemformulering er: hvorfor opleves der ikke voldsomme jordskælv og vulkanudbrud i Danmark? Vi vil starte med at forklare om jordens opbygning. Nummer 1. Det er den indre kerne, som ligger ca. 6.370 km under jordens overflade. Den er opbygget af nikkel og jern, og den er fast, og der er ca. 4.300 grader. Dernæst går vi videre til nummer 2, som er den ydre kerne og er opbygget af nikkel og jern. Men denne ydre kerne er flydende, og den befinder sig ca. 5.200 km under jordens overflade, og der er ca. 3.700 grader inde i den ydre kerne. Nummer 3 er kappen, den nedre kappe, som vi ser her. Den ligger ca. 2.900 km under jordens overflade og er opbygget af bjergarter. Der er ca. 1000 grader varmt, og det er cirka sådan noget plastik, det der er inde i den nedre kappe. Herefter kommer vi så til den ydre kappe, som er nummer 4. Det kaldes også astenosfæren. Den ligger ca. 660 km under jordens overflade. Det er glidelaget, som de tektoniske plader bevæger sig på, og det er lavet af magma. Herefter har vi litosfæren, som ligger 70 km under jordens overflade, cirka. Den består af jordskorpen og den yderste del af kappen. Det er hård, stiv jord, som er relativt kold, og litosfæren er opdelt i tektoniske plader og glider på den bløde astenosfære. Og nummer 6, det er jordens overflade. Derefter vil vi snakke om Alfred Wegeners beviser for kontinentaldrift. Den tyske naturfilosof Alfred Wegener fremsatte i 1912 en teori om kontinentaldrift, der på det tidspunkt var den mest gennemslagskraftige teori. Kontinentaldrift er teori om at jordens kontinenter har ændret beliggenhed eller placering igennem tiden. Alfred Wegener mente nemlig, at kontinenterne ligesom svømmede rundt på jorden som isbjerge i oceanernes basalthav. Hans teori blev begrundet ud fra observationer, hvor han fremsatte et relativt bredt spektrum af data, omhandlende påfaldende ligheder mellem kontinenternes geologiske forhold og plante- og dyreliv. Heriblandt var et studie omkring snegle. Han havde fundet snegle fra Belgien og Frankrig og sådan noget, og nogle fra USA, der var beslægtede. De nyeste geofysiske landvindinger har imidlertid vist, at kontinenterne ikke bevæger sig i forhold til den omliggende oceanbund, men at det er de store litosfæreplades bevægelser, der fører kontinenterne omkring. Ja. Så er der konvektionsstrømme. Konvektionsstrømme opstår ved et varmt materiale stiger op, og derefter tilføres der et erstatningsmateriale til jordens indre. Den måde opstår konvektionsstrømmen. Det er så her vi ser, at det her varme materiale stiger op, og så bliver der dannet en erstatningsmateriale, som stiger nedad, og den måde så går det ligesom i evighed. Det forklares også som jordens motor. Det bringer varme fra jordens kerne opad, og i det stiger opad, så ryger det så ned igen. Det kan vi så se som vores subduktionszone, der ryger ned igen, og så bliver smeltet, og så ryger op igen. Ja. Det opstår, det der gør, at den kolde plade synker ned, er, at når den bliver nedkølet, så får materialet en høj densitet, og derefter synker pladen nedad. Pladegrænser. Der findes overordnet 3 former for pladegrænser, hvor i de her 5 highlightede pladegrænser falder ind under.
De tre er destruktive pladegrænser, konstruktive pladegrænser og transforme pladegrænser. Destruktive pladegrænser opstår, når to plader glider ind mod hinanden. De danner enten en subduktionszone, hvor den ene plade skydes ind under den anden, eller et orogent bælte. Og det er altså, hvis der dannes den her bjergkæde, når de to støder sammen og presses op mod hinanden. Konstruktive pladegrænser opstår, når to plader glider væk fra hinanden. Derved dannes der en dyb revne i jordskorpen, hvor magma flyder op og ligesom danner en ny jordskorpe. Transforme pladegrænser opstår steder, hvor pladerne glider eller snarere sådan skubber forbi hinanden langs brudlinjer. Pladernes bevægelse i forhold til hinanden bliver derfor enten venstre eller højre drejet i forhold til brudlinjen, hvilket ofte resulterer i jordskælv. Derefter vil vi snakke om den pladetektoniske model, meget kort og overordnet. Pladetektonik deler ligesom jorden op i cirka 7-8 store plader. Det er for eksempel plader som Stillehavspladen, den antarktiske plade og den nordamerikanske plade. Derudover er der en hel masse små tektoniske plader, der ligesom ligger og skubber sig rundt imellem de andre. Så er vi nået til konklusionen, og vi kan nu svare på, hvorfor der ikke opleves voldsomme jordskælv eller vulkanudbrud i Danmark. Vi oplever ikke jordskælv eller vulkanudbrud, da Danmark ligger oven på den eurasiske plade, og vi derfor ligger midt inde i, så vi har ikke mulighed for at kunne få opleve de her forskudte plader som pladegrænser eller hotspots, ja, da vi som sagt ligger midt inde i en plade.